alle sammen. Jeg er her. Batman! Hvor vildt! Kan du lave en af dem her i orange? Jeg arbejder kun med sort. Og nogle gange meget, meget mørkegrå. Men jeg var den mindste. Er du klar? Kom an! Okay! Jeg var klar. Sikkert. Jeg er klar nu. Det er helt... Du har kun et par timer til at udpege en lærling. Hvis ikke du har valgt en inden, da står det skrevet, at julens magi vil smelte bort for evigt. Arndal! Byen er helt frosset til. Kold. En sådan blomstorm i juli, hva'? Landet er dækket af evig sne. Helt ærligt. Far! Hvad er der, lille Per? Det er din ben, far. De er væk. Far til 4. Onkel Sofus vender tilbage. Velkommen, Sofus! Og hans ko. Kind of September when you were young and a callow fellow. Try to remember and... På Katholt i Lønneberg i Småland boede Emil og hans lille søster Ida. Måske har du hørt om dem? Hvis du har, så ved du også, at Emil lavede skarnstreger næsten hver dag og blev sat i værkstedet for det. Ud i værkstedet med dig i en fart, inden far får stortåen ud af rottefælden. Så kan det kun gå en vej, og det er opad. En islænder? Ja. Sådan en fed hest med frotté og meget kraftige negle. Okay, fint. Godt. En hest har da ikke negle. Jamen, det har de sgu da, ellers vil de da slå poterne. Der har jeg faktisk hørt om.